Jeg skal spille i morgen. Jeg skal lige hjem og snakke med betjenten om det. Du skal ikke snakke med nogen. Du er professionel fodboldspiller. Du ser dejlig ud. Synes du? Kan vi have en foto, Marken? Jeg skal spille i morgen. Har du helt glemt, at jeg er gravid? Pas. Tænker du kun på millioner, eller hvad? Vidste du godt, din kammerat havde et oversaget jagtgevær på sig? Dø, Judas. Vi har hele tiden to øjne på dig. Jeg håber, at du ved. Ti kendes for ret. Jeg skal spille i morgen. Synes du så, de skal være livsrød, eller synes du, de skal være hvide? De kan også være blå. Svar nu, Stig. Jeg var til mere, Stig. Svar nu, Stig. Svar mig, Stig. Jeg skal spille i morgen.